Hvordan mener du, at politikernes kommunikation har forandret sig efter fremkomsten af sociale medier? Jamen, de er jo lige præcis politikerne er jo blevet meget mere direkte kommunikerende ud til deres potentielle vælgere. Og det betyder jo, at de har lagt en strategi som parti eller som enkelt politiker for, hvordan de er til stede hos brugerne af sociale medier. Så det har jo ændret deres måde at kommunikere på helt grundlæggende. Og man kan sige, at i gamle dage, der skulle man jo som politiker enten i en avis, så skulle man jo faktisk have et relevant budskab for at komme i avisen. Fordi der sidder nogle journalister og nogle redaktører og siger, hvad er relevant? Er det relevant for os at bringe videre? Er det relevant for tilstrækkeligt mange mennesker til, at vi vil bruge spalteplads på det, eller tid i radioen eller i tv? Det findes jo ikke i dag. Så på den måde, så bliver der kommunikeret meget mere, men jo også meget mere usorteret, end der er blevet tidligere. Og de fleste politikere har jo i dag en strategi for, hvordan de er til stede på de sociale medier, fordi det er jo også der, hvis du er meget til stede, får du meget opmærksomhed. Og meget opmærksomhed og meget synlighed, det giver jo kendskab og genkendelighed. Så det vil sige, at alene det, du er til stede, giver dig en fordel, hvor man kan sige, tidligere, der skulle man faktisk gøre sig fortjent ved at have nogle spændende politiske budskaber eller forslag, som gjorde, at man fik hul igennem til befolkningen og de potentielle vælgere.